BG Diesel er et af Nordens største dieselcentre og et autoriseret værksted for renovering og test af dieselinjektorer og pumper fra markedets førende producenter Bosch, Denso, VDO, Delphi og Yanmar, og vi er de eneste i Nordeuropa, der renoverer Caterpillar-injektorer. Igennem mere end 50 år har BG Diesel opbygget stor erfaring og know-how på området. Vores erfarne dieselteknikere er uddannede specialister, og gennem efteruddannelse hos producenterne er vi altid opdateret på den nyeste teknologi. Autorisation betyder sikkerhed for kvalitet, og det stiller høje krav til hele processen. Ved renovering adskilles dieselinjektoren, og alle dele bliver grundigt kontrolleret og herefter renset, både manuelt og i ultralydskar. Det er samme procedure for pumper. I vores cleanroom, som er fuldstændig støvfrit, bliver alle indvendige dele omhyggeligt kontrolleret. Defekte dele bliver udskiftet, hvorefter injektoren bliver samlet. I testrummet bliver injektoren testet og kontrolleret efter producentens høje kvalitetskrav. Testbænkene arbejder online med hver enkelt producent. Det betyder, at alle komponenter bliver testet og registreret ifølge producentens data, og herefter uploadet i producentens database. Kunden kan nu via en app scanne QR-koden og få alle oplysninger om injektoren, inklusiv den nye IMA-kode. Til Denso-injektorer laves der i laserprinteren en tilhørende IMA-kode, som monteres på injektoren. BG Diesel har også en testbænk reserveret specialopgaver, som for eksempel pumper til dieseltog. Og senest har vi investeret i nyt testudstyr til kontrol af benzindyser. BG Diesel er lagerførende med et bredt udvalg af nyrenoverede injektorer og pumper. Med en lagerbeholdning på 2.500 injektorer og mere end 400 pumper er vi altid klar til øjeblikkelig levering. Vi vil gerne bringe vores kompetencer i spil, og på BG Diesels hotline kan du altid få gratis råd og vejledning. Det er professionel service og kvalitet, du kan stole på.